No, my little cute dog. Ja, hvad ser du? Hvad er det, du ser? Så glad hun er. Og der. Molly, der er ikke noget mad. Nej, hvor sødt. Nej, hvor er du sød. Molly, det er et forkert sted, det der. Ja. Nej, hvor sødt. Nej, hvor sødt. Oj. Siger du så lige farvel, Mulle? Kan du sige farvel? Det tager som et nej. Ja, og forresten, jeg ved godt, det hedder infovideo, men altså, seriøst, så mange dislikes. Nå. Det var så det. Ses. Jeg glemmer også lige at sige hej YouTube. Hej YouTube.